De vil producere musicals af internationalt format og verdensklasse. Om nogle år skal det være sådan, at folk ikke engang behøver at vide, hvad vi spiller. De skal bare ind og se den næste Rosenborg musical. De har sat navn, ære og millioner på spil for at nå deres mål. Når to ildsjæle mødes, så enten så kan det gå eksplodere i uenighed, eller også så går man bare automatisk mod samme mål. I 3 tv-udsendelser forfølger vi målet med det. I første afsnit var vi med til casting af kor og solister. Instruktøren Craig Rebel Horwood udvalgte i samarbejde med Mikkel Rønner og Stig Rossen 24 korfolk samt 7 solister til deres opsætning af Chess. I dette afsnit følger vi holdet til prøver og forberedelser frem mod premieren. Mikkel Rønner gør, hvad han kan for at holde styr på budgettet, og Stig Rossen afslører sin store private hemmelighed. Velkommen til anden del af historien om Chess. At the start of the match, on behalf of all our sponsors, I must welcome you, which I do. There's a catch. I don't care if you're a champion, no one messes with me. I am ruthless and upholding what I know is right, black or white, as you'll see. Don't talk about it, just do it. 5, 6. Skuespillerne har været i gang med prøver i en uge. I dag gælder det den store Bangkok-scene med koret. Instruktøren Craig Rebel Horwood udfordrer de unge amatører og presser dem til det yderste. One town's very like another when your head's down over your pieces, brother. It's drag, it's a bore, it's really such a pity. Do you see what I'm saying? If you've ever been to Bangkok, it's quite a frightening place, actually. You know, particularly when you're dragged into these bars and almost attacked by, lots of people all wanting something from you, and you're just manipulated in the space. That's sort of, it's sort of telling that story. I told you to earn your money. You owe me. You can tell me, you bitch. You know I'm gonna kill you. What I'm asking them to do, of course, is a lot. You know, I'm asking them to give themselves up entirely, and expose themselves. 5, 6, 7, and boom! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er jo overskydende i forhold til, at der er frygtelig meget sex. Der kan man godt sådan nogle gange, synes at nu er man lige noget dertil, hvad man synes, man kan være med til. Men så alligevel så formår instruktørparret jo at få os til at gå over de der grænser alligevel. Og det er jo morsomt i sig selv, synes jeg. Det sværeste er nok at lade give slip på sig selv, fordi det handler meget om at udtrykke nogle meget bizarre følelser og bizarre situationer, som vi så skal, vi skal stå og kærtegne hinanden, og jeg skal have smæk af Rasmus Rørbæk, og jeg skal give dig, skal jeg. Det er svært at ligesom, man skal overskride nogle grænser for at komme dertil i hvert fald. Jeg synes, det er ret fedt i den her Bangkok-scene. Altså, nu har vi vendt os til, at der er så meget sex. Så nu er det bare sådan, ja, nu skal vi have mere sex på scenen og sådan noget. Så nu er det bare totalt pornoshow, altså. Så nu giver vi bare los i den her. Også fordi det er jo sådan en dekadens, så det er jo bare, sjovt. Nu er det bare ren lir. Det er meget improvisation lige nu, synes jeg, og meget af det. Altså, nogle af tingene er selvfølgelig ved at blive lagt rigtig meget fast. Men sådan som for eksempel arbejder med Bangkok i dag, er det jo altid der improvisation. Prøv at gøre noget, byde. Og der synes jeg altid, man er sådan lidt, hvad skal det ende med, hvad skal det blive til og sådan noget, ikke? Der skal laves 250 kostymer til Chess, og der arbejdes på højtryk. We've got hundreds of these little sets, all has to be glued on by hand as well. And there are thousands and thousands of those. So there are two sorts of costumes. One of the normal costumes that the principals wear, which are all black and white and very sort of straightforward, all very 1980s though, because we wanted to keep the 80s thing.
Because otherwise all the idea of chess championships in the Cold War, that doesn't really work now. So we had to make that story alive. And then there's sort of spectacular set pieces as well. So we've got the Murano stuff and the Bangkok stuff, which is what this is, which are really kind of extravagant and very colourful. So we go from the black and white of the principals' costumes to these very colourful, dazzling ones. Everything costs a huge amount of money, and there's never enough. I mean, I don't think any production I've ever worked on there's been enough money, but yeah, that's the interest. It's just a question of compromising, really. Mikkel Rønnow har ansvaret for at forvalte budgettet på 15 millioner kroner. En gang ugenligt holder han møde med resten af produktionsgruppen, og som daglig leder er det Mikkel Rønnows opgave at skære igennem over for resten af holdet. So I'm not trying to screw money out of you. I'm saying if you want to do this show properly, it has to, the money has to be in place. You can't have all of these voices without costuming. You can't say that at this stage. I mean, it has been clear from the beginning how much money we have, and we've raised it already, and it's not the time for wanting extra costumes now. Er det klart, der er en grænse for, hvornår man må sige stop? Nu må sige til instruktøren, nu kan du altså ikke få 20 ekstra selvlysende jakkesæt til det her nummer, fordi det lige kunne være sjovt. Og den grænse, den vil være nået for meget lang tid siden på en hvilken som helst anden produktion. Men vi har valgt på den her, som er vores første, at der skal vi vise flaget, og der skal det gøres 200%. Mikkel Rønnow har altså ansvaret for den daglige ledelse af produktionen, mens Stig Rossen holder prøver på chess. Og indimellem får den efterspurgte sanger også tid til at passe sin egen koncert- og foredragsvirksomhed. I dag skal han både nå at holde 2 foredrag og synge til en koncert i Forum senere på aftenen. Og det er på denne tur, at Stig Rossen afslører den hemmelighed, som kan få betydning for hans deltagelse i premieren på chess. Hvad er planen? Er det 2:30? Ja, vi skulle gerne være på Avenue kl. 2:30, men jeg sagde til David i går, vi havde lige sådan en lille møde, så sagde jeg til ham, at hvis vi to kunne få lov til at gå senest 2:15, det ville være rigtig, rigtig godt. Stigs kone Nina Nanke er ansat i sin mands firma som turmanager. Under normale omstændigheder vil hun være med rundt og forberede alle hans arrangementer. Jeg arrangerer en turné, altså for alle forberedelser, sørger for at booke tingene ind og lave alt det praktiske. Og når så selve turen starter, så er jeg med det også som den ansvarlige. Så lad os byde velkommen til Stig Rossen og hans motto, kys rutinen. Jeg startede med at spille teater i England for omkring 11 år siden, og det var en ret fantastisk periode i mit liv. Jeg var lige blevet færdig med en skuespilleruddannelse på The Guildhall School of Music and Drama. Jeg vil beskrive Stig som først og fremmest kollega, chef, utrolig nem at have med at gøre. Jeg tror, han er en af de nemmeste kunstnere at have med at gøre. Han er lige til, han er meget nem at tale med, og hvis der er noget, der ikke lige er efter aftale, så er han også meget nem at svinge den. Ja. Hej skat, det er mig. Hej. Jeg vil bare lige sige hej. Vi nåede at blive færdige med generalprøven, så vi var ude på Avenue 3 til tiden. Nå, det er da godt. Så nu er vi på vej til D'Angleterre. Det bliver lidt mere hjertet. Møs fra Schack. Møs fra Schack. Så vi... Kan alle høre mig? Ja, lige nu kan det jo. Nå, okay. Det skal jeg ikke. I skal ikke... Du ved også. Vi kan ikke sige noget frækt. Som ægtemand er han faktisk også nem. Det lyder sikkert lidt plat, men det er han altså. Vi har det utroligt godt sammen, og ja, han er nem. Det er nok lidt af hans livsfilosofi, at være stille og rolig, og tage en ting ad gangen, og leve i nuet, og være oppe på dupperne hele tiden. Ja. Så er det dejligt. Under normale omstændigheder arbejder Nina Nanke altså som turmanager i sin mands firma. Men i øjeblikket deltager hun kun fra tilskuerrækken. Stig Rossens kone er højgravid og skal føde parrets første barn om få uger. Jamen, jeg har det egentlig fint med, at han har det så travlt. Det gør mig ikke så meget, bare han er med til fødslen. Så tror jeg nok, vi skal få det passet ind på et andet tidspunkt.
Men spørgsmålet er, om Stig Rossen når at deltage i barnets fødsel. Stigs kone har nemlig termin 4 dage før premieren på Chess. Hvis jeg føder midt i premieren, så er det jo klart, så bliver han på scenen. Og så må jeg jo bare klare det. Sådan er det. DR-produktion i Aarhus bygger scenografien til Chess. Torben Ohmann er leder af dekorationsværkstederne og gennemgår de tekniske detaljer med scenografen og kostumieren Christopher Woods. Kostymefolkene har medbragt dansesko for at tjekke, at scenegulvet er holdbart og sikkert for danserne og skuespillerne at bevæge sig på. It's definitely not. It's very slippery. Yeah, we'll rubber all the shoes though, so that would be fine, wouldn't it? Dance more, dance harder, woman. You're not convincing me. It's fine. And actually I think the flex is quite good because it's almost like a sprung dance move, isn't it? So we wanted to create quite a neutral space that enabled, because there's so many different locations in the piece that, and it needs to change very quickly from one to another. And we've got huge sort of spectacles like Murano and Bangkok, and then we've got quite intimate scenes, so it needed to be a very varied space. So we're using a lot of back projection as well, so all of these screens actually at the back can receive images that enable us to change the location very quickly. We've got lots of levels because also it's an arena where the chess matches take place. So to achieve that, we've got this floor, which is a sort of like a Saturday Night Fever dance floor. So all of these light up in squares, and that also creates a very large chessboard. So for the ballet places, all of the chess pieces can dance actually on a real chessboard. So we can illustrate the game, the actual chess game, which is taking place here. Vi har jo med kunsten at gøre, så lige snart vi kommer i gang, så synes de mange gange, at det er sjovt at blive ved. Fordi det er lidt lege mennesker, fordi når man kan vi det, så kan vi også gøre det næste, synes de, og så bliver de ved. Altså, man skal holde den lidt fast i den med en stram hænd, og det er samtidig, at man begynder at tage lidt den sure mine på. Også for at styre det økonomi for ens egen skyld, men man kan ikke komme med efterregning på flere 100.000 på sådan et projekt, fordi det er som regel ikke penge til. Hvad fanden skal man gøre, ikke? Altså man forsøger at lave noget virkelig tjekket materiale, ikke? Og så kan man ikke engang skrive noget med guld. Så skal de gøre noget andet. Og de store ambitioner koster mange penge. Rossen og Rønner er støttet af 4 hovedsponsorer med produkter til Chess. Men produktionen får ikke offentlig støtte, og med et budget på 15 millioner kroner er Rossen og Rønner dybt afhængige af billetindtægten. I øjeblikket skal vi have solgt 52.000 billetter for Chess løber rundt. Og det er selvfølgelig mange, men det er flyttet fra oprindeligt 30.000. Og så har vi så løbende satset flere og flere penge, som sagt, så kan vi lige bruge 100.000 til det, 200.000 til det. Det ugentlige billetsalg faxes ind på kontoret og afventes med stor spænding af hele administrationsgruppen. Udover Mikkel Rønner er der ansat 2 produktionsassistenter, som hjælper ham med at løse de forskellige opgaver. Ja. Det skal vi lige ind og regne lidt på. $42.582. Det er utroligt. Simpelthen. Det er fantastisk. Sidste uge, det var 39.100. Det giver jo et ugentligt salg på 3.482. Er gennemsnitligt 300 kroner. Vi har solgt for over 1 million kroner den her uge. Det er første uge, tror jeg. Ja, den første million. Heldigvis ikke den første. Jeg må indrømme, at en gang imellem, så går jeg hjem fra kontoret og er glad for, at det er mig, der ikke er Mikkel Rønner. Det kræver en meget stor portion is i maven at kunne håndtere så stort et projekt. Både i forhold til, at der er mange penge på spil, men også, at vi har skaffet nogle folk til det her projekt, som er
dygtige kunstnere fra udlandet og dygtige produktionsfolk, også her fra Danmark. Og leve op til hele det ansvar er der en stor rolle at have. Men Mikkel tager det på en meget afslappet måde, og det er jeg meget imponeret over. Jeg har sådan det indtryk af, at hele Mikkels karriere har været præget af et, det kan jeg da lige gøre. Fra første gang han startede med at dirigere, til han blev producer, og så i dag sidder med Chess med et kæmpestort millionbudget. Ja, det ser skønt ud. Det ser sgu skønt ud. Det er også sjovt nu. Aarhus København kommer til at følges ad igen. Udover sit arbejde som produktionsassistent er Mia Kennedy med som sanger i koret i Chess. Og så er hun kæreste med Mikkel Rønner. Fredag aften, når vi har fri fra prøver, og vi har arbejdet en hel uge, der er vi Mikkel og Mia og jeg hjemme i sofaen med et eller andet godt i fjernsynet og en kop te. Der er vi kærester. Og så selvfølgelig også, når vi kommer hjem fra prøverne og om morgenen og sådan noget. Men lige nu, med kontor og med Chess, som tager jo 6 dage om ugen, ikke? Så bliver det selvfølgelig ikke til så vanvittigt meget, som det nu normalt vil være. Stig Rossen er tilbage til et intensivt prøveforløb på Chess. I dag med sin kvindelige medspiller, West End-stjernen Emma Kershaw i kærlighedsscenen The Mountain Duet. Mountain Duet er jo det første møde mellem Florence og Anatoly, hvor de er på egen hånd. Hele første del af scenen ser de direkte på hinanden, men er i hver sin verden, på hver sin side af skakbrættet her. Og så synes jeg, magnetisk bliver draget mod hinanden. You'd ever think it, huh? Such a very pretty setting. Good. Let's play the scene again. But this time I don't want you to sing it, I just want you to speak it. Just find the truth in the text. You're so strange. Why can't you be what you ought to be? The Mountain Duet is about sex, basically. It's the first time that they are alone together, Anatoly and Florence. And they have a massive connection which sort of comes from above, and the text that they're saying is really irrelevant in a way. They are just, you know what it's like when you meet someone and you just find yourself talking, and really it's not about what you're talking about, it's about the fact that I actually want to have sex with you. I don't know why I can't think of anything I'd rather do than be wasting my time. Kissing you, yes. Wasting my time. Kissing you. With you. Have a moment. Breathe each other's air. And then you're just drawn closer and closer and closer, dangerously close. Craig er en utrolig inspirerende instruktør. Han bruger meget tid på, inden vi overhovedet begynder at synge en scene, bruger han meget tid på at tale scenen igennem som replikker og diskutere alle de her, alle det undertekst, alle de forskellige lag, der er i teksten. Det er en ret speciel måde at arbejde med musical på. Every director's different, but Craig's very interesting because he really makes you use your imagination, and even before you can get used to it, he has you doing things that you never thought you could do. Let's try it with music. Craig er ret ligeglad med, om vi selvfølgelig vil jeg gerne, at vi synger godt, men det er ikke det, der er vigtigst for ham. Det vigtigste er, at skuespillet bliver det bærende. Og så er det jo fantastisk at spille sammen med en så stærk skuespiller som Emma, fordi hun giver utrolig meget. Hun er meget, jeg tror, det er hendes kæpheste, at hun skal forstå hver eneste lille nuance i rollen, ikke? I don't know why I can't think of
It's very difficult, actually, and I have to use a lot of imagination because, as we all know, Stig is not very sexy. That's not true. It's very easy because we know each other. You know, we've worked a lot together, and he's lovely, and you know, as long as you have eye contact with someone and your imagination's going, it's great. I mean, he's so easy to work with. Mikkel Rønnow og produktionsholdet er på vej til møde i Musikhuset i Aarhus for at planlægge indrykningen af Chess-produktionens sceneopsætning. Der er kun afsat få dage til at få lys, lyd og scenografi på plads. Tidsplanen er stram, men det største problem er, at holdet må flytte sceneopsætningen 2 dage inden premieren på grund af en længe planlagt koncert. Spørgsmålet er, om instruktøren kan nå at få de nødvendige gennemspilninger med skuespillerne, hvor hele teknikken virker som den skal. You were asking? About Wednesday the 19th. Wednesday the 19th, yes. You'll have a show? Yes. In the house, and we have to move out. And how much? Everything on the floor, and only on the floor. Oh my God. See, this is a massive disaster, I think. So you have to move. I know, I'm trying to see the positive in. From just 12, as we get it built, we have to bring it down, and then we got to people when we start seeing the show that night. I mean, it does sort of worry me slightly. I don't know why I can't breathe at the moment. You just have to be finished at 5 o'clock. Jamen, vi har det her frygtelige problem, at onsdag før vi har premiere om fredagen, der er der en stor koncert med Aarhus Symfoniorkester, som er blevet booket 3 år før i tiden, som ikke kunne have lade sig gøre at flytte. Så vi skal standse hele vores tekniske uge, vores Tech Week, rykke ud og lave den koncert med Symfoniorkester, og så rykke ind igen. Og det er selvfølgelig rædselsfuldt, og det er forfærdeligt for den her produktion, men altså, det skal bare løses. Og derfor det er derfor, at vi begynder at planlægge, om vi kan komme ind søndag nat. Men det er tiden, der er det problemet her. Fordi det er den bedste scene i hele landet overhovedet at producere på, og der er alle de gode folk, og altså alt virker her og kommer til at foregå gnidningsløst. Vi skulle bare lige have haft 2 dage mere. Oriental setting and the city don't know what the city is getting. The creme de la creme of the chess world in a show with everything but you, Brenner. Om 10 dage har Chess-holdet premiere for 1700 mennesker i Musikhuset i Aarhus. Forestillingen har taget form, kostymerne ligger klar. Den sidste uge inden premieren skal det store puslespil samles, alle brikker falde på plads. Det er programfotografering, vi skal lave i dag. Tage alle de flotte billeder til souvenirprogrammet. Og det gør vi heroppe på Danmarks Radio, fordi kulisserne står her. Og bag mig er der hår- og make-up folk og kostymefolk i gang med at få det hele på for nærmest første gang. Det hele. 250 kostymer, 100 par rykker og 300 par sko. Det er sindssygt. Jeg er blevet det, der hedder sneglet op. Fordi vi skal have parykker på under hele forestillingen. Altså, der er ikke noget andet, der kan betale sig, for vi har sådan nogle hurtige kostymeskift. Altså, nu kan jeg rigtig mærke, hvor meget jeg glæder mig til premieren. Så nu er vi ved at nå dertil, hvor produktionen er klar til at præsentere for et publikum. Jeg har fået lov til at Craig at have min mobiltelefon tændt i lommen på lydløs, som bare vibrerer, sådan at Nina kan ringe til mig, hvis pludselig det begynder at ske.
Så når den ringer sådan, der, mens jeg står og prøver en scene, så tænker jeg, er det nu? Er det nu, jeg skal ud af døren? Men der er ikke sket noget nu. Diane's gonna be the witness to the ultimate test of cerebral fitness. This grips me more than would a muddy old river or reclining Buddha. And thank God I'm only watching the game, controlling it. I don't see you guys rating the kind of mate I'm contemplating. I'd let you watch. I would invite you, but the queens we use would not excite you. Det er fantastisk at være i det her kostume. Det er virkelig fedt. Det er man bliver sgu lidt fræk. 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. Jeg vil så næsten ikke tage mine sko af, hvis jeg får ikke nogen sko på igen, så jeg ved ikke, om Mikkel han skal nok bære mig med en tak. Altså, jeg kan ikke... Det er helt færdigt. Men på en god måde. I tredje og sidste afsnit af Musical for Millioner følger vi de dramatiske dage frem mod premieren, hvor holdet får alvorlige tekniske vanskeligheder. Ja, altså vi har en utrolig stram tidsplan her. Og når sådan noget som det der sker, altså, så er vi simpelthen nødt til at gribe den med det samme og få afklaret, hvad gør vi, hvem gør det, og hvornår gør det det. Rossen Junior skulle meget gerne melde sin ankomst inden premiereaften, hvor det vil være umuligt for den kommende far at deltage i fødslen. Jeg ligger her selv til de her tekniske prøver, og hver gang den summer i lommen på mig, så tænker jeg, så det skulle have været for et par dage siden, så vi venter stadigvæk. Det bliver spændende. Og så er der masser af premierenerver, inden det går løs. Det skal det. Det er fedt. Værsgo, Mikkel.